Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. For at finde ud af, hvordan Hirtshals er opstået og har udviklet sig, har vi været på besøg hos Lokalhistorisk Arkiv, som er i besiddelse af mange film, lange såvel som korte. Vi har udvalgt en hel del af disse lokalhistoriske film og bringer dem her på kanalen hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den følgende tirsdag kl. 19.00. Hver gang mellem 30 og 60 minutter. Dette kan kun lade sig gøre ved at tre ting går op i en højere enhed. Lokalhistorisk Arkiv stiller filmen til rådighed, hvor lokale fotograf Per Gunnar Christensen sørger for optagelse og redigering med mere, og Hjørring Antenneselskab HAS sender filmene på kanalen til deres mange medlemmer. Selvom det er Hirtshals by, der fejrer 100 års jubilæum, så er der optagelser fra Hirtshals havn, som jo er opvokset sammen med byen. Hvad ellers? Dagens film varer en times tid. Det er en optagelse fra Hirtshals Fiskefestival 2012. Denne store folkefest har løbende udviklet sig til en festival af meget høj kvalitet. Hirtshals Fiskefestival står også bag årets sild, årets bjæsk og local cooking. Mange virksomheder, foreninger og enkeltpersoner bakker op om denne store byfest, som tiltrækker gæster fra nær og fjern. Og husk, Hirtshals Fiskefestival afvikles hvert år den første weekend i august. Det er Per Gunnar Christensen, der har filmet og redigeret. God fornøjelse. Godmorgen alle sammen, eller goddag til dem, der har været tidligere op. Så er vi ved at være klar til Fiskefestival 2012. Og jeg skal have fat i en, der allerede tog hul på Fiskefestivalen i går. Ude på Nordsøen. Og da det så var klar, så fik han lige lov til at sove natten over. Og så var han i gang på aktionen. Tog en del af fiskeaktionen her til morgen. Jeg ved så ikke, om det kan ske, at han kommer ind over det, om han har byttet lidt med aktionsmesteren, så han tager lidt af det kommende byrådsmøde, men er det tilfælde, så har jeg lige lidt, jeg skal snakke med vores aktionsmester om. Men i hvert fald, velkommen til Arne Bols, borgmester i Hjørring Kommune. Vil du åbne vores festival? Tak for velkomsten, og det kan jeg sige, det vil jeg rigtig gerne være en del af igen, sammen med rigtig mange af de frivillige, som er omkring Fiskefestivalen. Det er jo ikke mindre end helt fantastisk, den succes, som Fiskefestivalen har fået. Og det er rigtigt, som Jens siger, at i går var jeg i aktion ude på Nordsøen, og der var det jo helt fantastisk. Det er noget, der er skønnere for en borgmester at komme til Hirtshals og komme ned til Nordsjøscenariet og se, at alle græsplæner er i brug til parkering. Det er dejligt. Så ved vi, at der er aktivitet, og så ved vi, at der sker noget. Men det var lige så dejligt at komme ind og se, at der var taget hånd om noget af det, der er det vigtigste i vores samfund, og det er vores børn. Råstoffet, som vi skal køre videre på, ja, så var der selvfølgelig i forbindelse med Fiskefestivalen, så skulle man have børnene i aktion. De var ude og lave mad. Og de fangede det selv, og de var selv med til at få de her muslinger kogt. Og så efterfølgende, ja, så skulle de selvfølgelig lave mad ud af det her. Der var selvfølgelig nogle voksne omkring dem til at hjælpe dem. Og det er jo en rigtig god ting. Det drager så videre til det jo, at vi har fået at være dygtige til her fra Hirtshals side, at være med til at få det, der hedder madkulturen, som er et projekt der er på finansloven, og som er et projekt, der sådan set er styret for Roskilde. Ja. Nu er det sådan, at det med fiskeri, det er vi bedre til at styre heroppe, så derfor har de så også valgt at lægge det ben heroppe til os.
Vi var, min kommunaldirektør og jeg, var inviteret til København her for et stykke tid siden, for ligesom at være med til at brande det projekt. Der var ministeren også til stede, og der blev jo sagt mange flotte ord der. Jeg tror, et af de ord, de lagde mærke til, som vi kom med heroppe for os, at vores motto her i Hirtshals, det er, at fisken, den skal have svømmet mere, end den skal have kørt. Og det siger jo noget omkring friskheden. Det siger jo noget om, at vi har råvarer. Vi har dem ude i havet, vi handler dem ind. De kommer på køl, direkte fra Skive af og ind til fiskeauktionen. Og det bringer mig så lige en lille tur til Italien, hvor vi var på ferie her i sommer. Så tænker man ved sig selv, skal vi vide, om det her EU, det er de samme regler, vi lever under. Fordi de regler, vi har heroppe for os, og den kvalitet, vi har i vores fisk til daglig, den har jeg svært ved at få øje på i deres fiskeauktion nede i Italien. Pynt med det. Heroppe for os, der gør vi det godt, og det gør vi fra havet og helt ind, når skivene kommer med fiskene, og de kommer ind på auktionen, de bliver forarbejdet på vores virksomheder. Og man kan jo se i dag, når vi kigger rundt her, hvordan at der bliver taget kærligt hånd om fiskene, fordi det er rigtig vigtigt, at det, der bliver forarbejdet, at det er med nænsom hånd, og at vi blandt andet også får lært i hele Danmark, for øvrigt i hele verden, at spise mere fisk. Fisk er sundt, og fisk har jo nogle egenskaber, og nogle vitaminer, og nogle olier, som vi slet ikke kan undvære. Nok om det. Endnu en gang vil jeg rigtig gerne sige tusind tak til de virksomheder, som har bakket op om det her projekt og hele fiskefestivalen, og der også har været med til at donere nogle fisk ind til. Jeg er også helt sikker på, at de penge, de kommer rigtig, rigtig godt tilbage i virksomhedernes kasser, fordi det er med til at sætte Hirtshals og med til at sætte deres egen by og deres erhverv på landkortet. Men alle jer, der står her, der er med til at lave et stykke frivilligt arbejde i forhold til at få det her til at køre, og jeg har hørt et tal i hele festivalen, der byder på måske 300 frivillige, der arrangerer på den ene eller den anden måde. Lige nøjagtigt arrangement, der er sluttet i det her område, i det her telt, som er musik under trappen, hvor der også har været 300 frivillige i en hel uge. I er dygtige her i Hirtshals. Og man skal passe på selvfølgelig mand og roser for meget, fordi nogen skulle selvfølgelig gerne blive ved med det her. Og hvis man bliver roset for meget, så kan man godt sige, at har vi gjort så godt, så er der andre, der kan tage over. Nej, det er rigtig, rigtig godt for Hirtshals. Det er rigtig, rigtig godt for jeres by, og det er rigtig godt for jeres erhverv. Men tusind tak for jeres indsats. Så er der også andre end mig, der har været, og min kommunaldirektør, der har været i København. Under det, der hedder pinsefisken, jamen ved et stort arrangement i København, jamen der var der sandelig en kutter her fra Hirtshals, HG7, Niels Jensen, der lige pludselig dukker op med et hold, og så tog de jo faktisk hele charmen over i København, og tog et rigtig godt på det, som vi også gerne vil være rigtig gode til, det vil være at skabe turister her til Hirtshals. Så jeg håber, at det her det må blive en fiskefestival, hvor der kommer rigtig mange gæster, og hvor der kommer mange turister, og hvor vores egne borgere de også får mulighed for at nyde godt af det, der er frisk fra havet. Rigtig hjertelig velkommen til, og med de ord, og håb på, at vi får en fantastisk fiskefestival, der vil jeg hermed erklære fiskefestivalen 2012 for åben. Rigtig god appetit og god fornøjelse. Så lidt slipper vores borgmester jo ikke, så fra festivalen og faktisk fra en af eksportørerne, der er en stille hild. Thank you.
Thank you.
I don't know. Oh! Is that a barsch? Yeah, that's a barsch. Barsch. Så helt sort ind i munden. Det har altså noget med dens navn at gøre. Den er sort som kul ud i munden. Kulmule. Måske. Er det ikke et godt bud, egentlig? Kulmule. Lyder det ikke som en fisk? Nu skal vi så ikke døbe den ned i sovsen. Det er godt spottet. Tak. To sandwich med opfordring. Jeg opsummerer, det er derfor. Jeg giver altid total.
Nå, I er med der, så det er godt sådan der. Jamen, det er helt perfekt. Det er derfor, du står bare, står bare og nyder. Du jonglerer med det hele, der ser. Vent nu. Nej, det skulle vi ikke, sagde han. Thank you.
ser godt ud. Det er også godt, det kan godt over. Jeg har prøvet det. Som sagt, nu her kl. 12, der har vi dansesmesterskaber i Ejefælden, og vi har tre spændende kompetenter, kan vi også blive præsenteret for bagefter. Og for at så er det også lige her et års sidstrop, så vi bliver noget mere ude med, når vi overhører dagen i dag. Når vi simpelthen gør det, 2, 1, god. Jeg tænkte, han er jo sådan en halvkommunal ansat, så han har jo tid nok. Det har vi andre jo ikke. Så det bliver rimeligt, han hjalp mig lidt, men han har fået dem igen nu. Ja, det er fint. Og så publikum, giv dig lige de sidste 10 sekunder med opbakning. Så må vi så bede vores skrappe dommer om at tælle op. Ja, hvad så op, Pia? Hvem vandt, tror du? Hvor er det unges lige anvendt? Det mener du, ja. Ja, ja. Jamen, jeg synes, at det ser rigtig godt, at du giver jeres krop godt op. Jeg synes, at Per har skabt til det, og han tog også de største rejer, så det ser ud rigtig godt. Ja, han har været drukket med. Ja, nu er spændende, at det er blandt op, og så får I fuldt lov at pille og spise den dag efter. Hvad siger du, at du ved ejermænd? Ikke en rolle. De to første, Jens, Jørgensen, Carl Henrik, 20, og nu kommer så Kroos Per, så skal vi se, at han når op på det. Det er også, jeg siger. Hvor er det, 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 hvor ja, 14 hele. Jamen, det må så sige, at manden i midten, det har du altså ikke regnet med, Carl Henrik, at du skulle komme til Hirtshals, og så skulle du vinde Venstresmesterskaberne i Ejefælden i 2012, hva'? Ja, det var noget også. Det var meget stort år. Men vi skal foreløbig sige tak til jer, og der kommer et diplom med navn og det hele underskrevet og alt det der på. Og tusind tak til Jens Lige, Carl Henrik Larsen og Per Bindal Jensen.
tørt over det her. Det er bare godt. Op på bordet. Så er det. De har gået i skole, og vi har betalt skat til dem. Flot. Er det noget om prøve? Jeg prøvede det første gang sidste år. Det er sådan en fin. Yeah.
70 kroner. Så vi kan helt godt starte i de 200, ikke også? 200 er der! 200 sammen i 210! 210 der! 210, 210! 210, 230! 230 svar! 240, 250 svar! 250, 60 svar! 250, 70! 270 svar! 270! 270! Tak for ordet!
Det vil sige, det er ret nummer 2, og det er jeg enig om. Ja, og så skal jeg spørge turistighedsmarkedet Silke. Hvem har lavet ret nummer 2? Det har Hotel Jetsands. Det vil sige et stort tillykke til Hotel Jetsands. Men jeg kan sige, at du har også med Per. Ja, tillykke med også, Per. Tak. Vi takker, at vi kan jo tale om en fin produktion, fordi Per er et år, da jeg er gået ud, at vi ikke rækker med to venner, så vi lige viser sig på nogle gange. Det er ikke sikkert. Ja, men der prøver ikke at være korruption. Og der så vil jeg også et punkt til folk, der kommer til at virke. Så vil jeg godt bede om, at vi også giver et bifag til den familie, det er jo vinderen, vi har her, af den pipset kvartler. Det var fornemt. Ja. Hun får så sådan en god kasse fisk her, blandt andet fisk til fire personer. Ja. Og så er jævn godt kasse. Nordsjøen og Sønderjylland. Thank you.